Og action. God dag og velkommen til Mokko TV. Vi har simpelthen en bonus video. Jeg tror klokken er 3:30, 4 stykker. Jeg var ved at se min video fra i går. Og jeg gider simpelthen ikke bruge det. Det er simpelthen så flot vejr nu, så jeg tænkte på lige at gøre ligesom i går. Jeg gik afsted lidt over 3. Så det er simpelthen en bonusvideo her fra Furesøen. Det er torsdag den 28. Og min pension er kommet i dag. Jeg har betalt et kviklån på 2200. Det er også det eneste, jeg har betalt. Og i morgen bliver... Morgen tidlig har jeg, ved ikke, 10.000 kroner regninger, der skal betales med husleje og for 5.600 afdrag. Eller 5.600, ja. Så har jeg faktisk betalt 7.700, små 8.000, det er rigtig mange penge, så... Yes. Men ja, men jeg har jo været Netto, det har jeg jo filmet, så... Jeg har jo næsten pålæg til resten af... Indtil 1. april. Yes, vi har nogle ender her. Nu har vi 4 mennesker, men nu har jeg lært, at man skal gå bagom her. Der går ikke så mange mennesker her. Nå, fordi der er vort på. Yes, jeg beklager vindstøjen, mikrofonen. Jeg ved godt, det larmer helt vildt. Ja, meget, men det er også noget, jeg kan rykke, men nu skal vi altså filme den her vej her. Det er fordi, jeg har altid vinden inde om lige mod fra søen. Det blæser aldrig den anden vej bagfra. Vinden kommer nord. Når vinden kommet bagfra, så kan det være, at den ikke kan ramme mikrofonen. Men det gør den altså ikke. Det går altid hele tiden den vej fra. Yes. Der er rigtig vådt her. Jeg bliver nødt til at gå udenom. Jeg kan ikke gå over her. Her er der vådt. Ja, gummisko er altså også helt færdige. De er solen er ved at falde af, og der sætter også hul i for en mærke. Så. Ja. Men for mig er det forår. Der sidder nogen hen på det bænk herinde til højre, så vi holder dem bare her. Yes. Men solen går sådan ned den vej her. Yes, nu skal jeg nys. Sådan har jeg det hele tiden. Og min næse løber, nu skal jeg nys. Jeg er ved at være træt, så... Yes, jeg beklager vindstøjen, men det var lige for at lave. Nu har jeg, så kan jeg gå rigtig lang tid, før jeg kommer herned igen. Jeg tror, jeg lige skal nys. Ja, jeg har vist optaget video nok. Yes, sådan har jeg det hele tiden. Og det er møg til, derfor jeg går og snøfter. Jeg skal lige have til sådan nogle lommelætter. Jeg skal lige puste min næse. Yes. Men jeg kan godt fornemme, at sådan, vinteren er så småt ved at være slut. Der er forår på vej, men der er jo næsten som forår. Det er jo som 2 måneder, for nu var 28. april. Eller så vil vejr som mere passe midt i april, det her. Så. Yes, dejligt vejr. Det er bare sådan en lille bonusvideo. Jeg vil gå langsomt hjemme af. Og jeg skal lave de der koteletter.
Jeg ved ikke, vi har så meget vindstøj her. Nu må prøve at dreje kameraet. Nu har vinden sådan bagfra. Men jeg skal sige mig at skrælle kartofler om ikke så lang tid. Og så skal jeg stege 5 koteletter. Og så skal jeg gemme 2,5 koteletter til morgen. Så jeg skal ikke lave noget. Jeg skal ikke nogen steder videre i dag. I morgen skal jeg altså overhovedet ikke i byen værtshus. Jeg bliver bare hjemme hele weekenden og drikker cola. Jeg har sådan set... Jeg har jo næsten pålæg til hele marts måned. Jeg har jo hele køleskabet proppet med ost og alt muligt mærkeligt, som holder sig helt til slutningen. Og hønsesalat og alt muligt. 3 bakker smør. Jeg har 7 pakker rugbrød. Jeg ved ikke, om man kan høre min stemme, fordi vinden blæser. Yes, jeg vil være hjemme. Jeg skal huske, at jeg skal have strammet mit styre, fordi det er løst. Og jeg skal også ordne mine bremser. Yes, cut. Cut.